Thomas. Ordet er dit. Tak, tak. Dejligt at være til ungdomsmøde i Maja. Jeg elskede det, som Mikkel han sagde før. Gud han rejser op en her, fordi i de måneder, jeg har bedt for det her møde, så er det det, som jeg har mærket, det er, at Gud han gør noget i Danmark i den her tid. Det, som andre har prøvet at gøre, nemlig at forandre den her verden til negativt, til positivt, det er kun lykkes en gang, og det er for en, som gjorde det for nogle år siden, nemlig for 2000 år siden. Jesus han brugte en flok teenager til at forandre den her verden. Mao han forsøgte med en million unge kineser med en lille rød bog at forandre hele verden. Hitler forsøgte med 10.000 unge mennesker, der stod på det olympiske stadion i Berlin, og sagde, Hitler, vi er dine. De lykkedes næsten for dem at forandre den her verden. Jesus, han gjorde det med 12 unge mennesker. Gud ønsker at rejse en hær op i Danmark for den her tid. Det kan godt være, at temaet for den her lejr er hopeless, håbløst. Men faktisk så er det der, hvor alt er håbløst. Det er der, Gud han træder til. Det er der, hvor Gud han kommer ind lige i de situationer, lige i den omstændighed. Og jeg var lidt træt af, at den illustration, som jeg skulle starte ud med her, den skulle være 3 uger gammel. Fordi som de ved i København, så har jeg sagt, hver uge skal jeg have en dugfrisk møde med Gud. Et dugfrisk møde med mennesker, som er blevet berørt af ham. Og den historie, som jeg skulle fortælle og starte ud med, var 3 uger gammel. Men jeg fik en dugfrisk historie fra i morges. En kvinde kom op til mig efter gudstjenesten i København og sagde til mig, Thomas, for 13 måneder siden, der bad du for mig. Jeg var i en håbløs situation, i depression, jeg var sygemeldt, jeg havde ikke været på arbejde overhovedet. I de sidste 12 måneder har jeg ikke været sygemeldt, men der har Gud fjernet min depression, har fjernet alt, hvad der var håbløst i mit liv. Det er den Gud, vi tjener. Jeg stod og bad for hende. Det er ikke alle, jeg kan huske, jeg har bedt for, men hende kunne jeg huske, fordi jeg sagde, Gud, jeg føler mig fuldstændig håbløs, inkompetent. Der er intet, jeg kan stille op i den her situation, hvis ikke du kommer ind og gør noget i den her kvindens liv. Og det er lige der, Gud han kommer, hvor alt er håbløst. Det er der, Gud han træder til og siger, jeg er håb. Jeg ønsker at berøre mennesker. Jeg ønsker at møde op i de umulige situationer. Så i det spændingsfelt, der befinder vi os imellem det håbløse situationen, omstændigheden, som virker fuldstændig uoverskuelig. Og så det faktum, at i os selv er vi inkompetente, der dur vi ikke rigtigt til at få opgaven løst. Lige det spændingsfelt. Det er det, jeg godt kunne tænke mig at tale om i den her aften. At leve et liv på en sådan måde, at Gud får lov til at møde op i vores hverdag. Det er det, som jeg længes efter hele mit hjerte. Det er, at jeg må leve et liv, hvor mennesker, som jeg møder i håbløse situationer, de må blive sat fuldstændig fri. Og jeg ved, at i mig er der intet, jeg kan gøre, så jeg må bare ligge mig på mit knæ igen og igen og sige, Gud, kun dig. Det er kun dig, som kan gøre det her. Men Gud, han ønsker at bruge mennesker. Gud ønsker at rejse en hær op, som stiller sig til rådighed og siger, Gud, vi vil bruges af dig midt i en håbløs situation. Og selvom vi er inkompetente og håbløse i os selv, så ønsker vi at blive brugt af dig. Jeremias i det gamle testamente, han befandt sig i en håbløs situation. De blev hele tiden boksepude mellem 2 nationer, som hele tiden var op at slås. Og midt i en håbløs situation, der kommer Gud og begynder at tale til Jeremias. Og i Jeremias bog, kapitel 1 og vers 4, der står der, Herrens ord kom til mig. Det er et godt sted at starte. Herrens ord kom til mig. Herrens ord kom til mig. Er der nogen, som kunne tænke sig, at Herrens ord kom til dig i aften? Jeg har et ord til dig fra Herren i aften.
Det er, at inden den her aften er over, der har Gud talt til dig. Det tror vi på, hver gang vi åbner Bibelen, så taler han. Men endnu mere vigtigt, så tror jeg Gud til hver eneste person, som lukker sig op for ham og siger, Gud, jeg ønsker at blive brugt af dig. Tal til mig. Der ønsker Gud at tale til dig i aften. Når jeg snakker om at leve et overnaturligt liv i vores hverdag, så jeg udfordrer min mandegruppe også. Jeg har en gruppe gutter, som jeg mødes med hver uge. Og vi udfordrer hinanden til det her, at komme med de her dugfriske oplevelser. Og jeg skrev til en af gutterne i min gruppe og sagde, jeg tror Gud han har et ord til dig, eller fra dig, til de unge her på sommercampen. Og så tænkte jeg, okay, der kom ikke rigtig noget tilbage fra ham. Men kvart over ni, så der tikkede der en mail ind. Jeg kunne ikke nå at få ham herover fra København. Men han sendte lige en mail med et ord til jer. Fra Gud. Det kommer vi tilbage til. Men Guds ord kom til Jeremias. Og det ord, der kom, det var, at før jeg dannede dig i moders liv, der kendte jeg dig. Gud, han kendte dig, før han skabte dig. Før du overhovedet blev en tanke i din mors hjerte om de børn, hun skulle sætte i verden, der kendte Gud dig allerede. Der vidste han allerede i sådan en tid som den her, der ville være en person som dig. Så uanset hvad du har fået at vide, at du var et uheld, eller whatever, som du har fået at vide, at du er blevet adopteret, du er blevet kasseret, du har oplevet mange forskellige ting. Gud, han kendte dig helt fra før du kom ind i din mors mave. Før du kom ud af moders skød, helligede jeg dig. Den anden oversættelse siger, udvalgte jeg dig, satte jeg dig til side. Før du kom til verden, der havde Gud allerede lagt en plan for dit liv. Gud havde allerede set dig og sagt, den person, den person, den person vil jeg bruge til noget helt særligt. Du kommer ikke til selv at vælge det, som Gud han vil bruge dig til, men du kan sige, Gud, her er jeg, brug mig. Og så vil Gud lidt efter lidt åbenbare det for dig. Og det tror jeg, han vil gøre i den her aften også, hvis du ikke allerede er klar over det. Jeg gjorde dig til en profet for folkene. Og det vil jeg sige til dig også. Du er Guds talsperson for nogen. Gud ønsker at bruge hver eneste kristen, der ligger deres liv i hans hænder, som talerør. Så vi bliver stillet til rådighed for ham, så han kan bruge os til at tale ind i andre menneskers liv, dag efter dag. Det er ikke kun noget, vi gør i kirken, eller når vi kommer sammen i grupper, men det er noget, Gud ønsker at gøre i din hverdag. På det studie, hvor du læser, på den arbejdsplads, hvor du er, der ønsker Gud at bruge dig som sit talerør. Jeg gjorde dig til profet for folken, var det, som Gud han sagde til Jeremias. Hvad vil din respons være, hvis Gud kom til dig og sagde, jeg vil bruge dig til det der? Er det så ikke bare at, ligesom til Academy Awards, Oscar, og så bare komme frem og holde sin takketale og sige, jeg vil gerne sige tak til Jesus Kristus, min Herre og Frelser, for at have hjulpet mig med at skrive den her sang, All My Bitches. Jeremias' respons var lidt anderledes. Jeremias han svarede, ak Gud Herre, jeg er ung, jeg forstår ikke at tale. Med andre ord, jeg er håbløs, jeg er ikke klog nok, jeg er ikke intelligent nok. Jeg kommer ikke fra den rigtige baggrund, jeg har ikke de kvalifikationer, som du ser efter, når du skal bruge nogen Gud. Begge undskyldninger er acceptable i kirken. I mange kirker, lad mig hellere sige det. Okay, du er ung, det er fint nok, så venter vi lige, til du bliver lidt ældre. Du forstår ikke rigtigt at tale, ja, det var vi egentlig også godt klar over. Men Gud, han tager ikke de her undskyldninger for gode varer. Gud, han svarer, du skal ikke sige, jeg er ung, jeg er håbløs, jeg er for tyk, jeg er for tynd. Jeg er ikke klog nok.
Men over alt, hvor jeg sender dig, skal du gå. Hvis du lægger mærke til her, så skulle Jeremias bare gøre det, som var naturligt. Gud han sendte, og hvad skulle Jeremias gøre? Gå. Helt naturligt. Og bare træde ud, og så gør det, som Gud ønskede af ham. Og ved I hvad, det er ikke svært, det er ikke vanskeligt at leve sådan et liv. Det er bare at gøre det i det naturlige. Og så se, hvordan Gud med sin overnaturlige kraft begynder at virke igennem dit liv. For 3 uger siden, så tog vi til en fest, som vi var blevet inviteret til. Faktisk så var vi lidt trætte, og vi havde faktisk kigget lidt på hinanden og sagde, ej, vi bliver hjemme, vi lader være med at tage afsted, fordi... Men et eller andet i mig sagde, vi skal afsted, ikke bare fordi vi havde sagt ja, og man skal holde sit ord og sådan ting, men jeg vidste, at Gud han havde et eller andet for mig den aften, som jeg skulle gøre. Så jeg følte mig sendt til den her fest. Jeg sagde det til Christina, min hustru, på vej derhen. Gud han ønsker at bruge os i aften. Og jeg kom til at sidde ved siden af en kvinde, som bare efter 2 sætninger, som jeg følte mig inspireret til at sige til hende, så lukkede hun hele sit liv op for mig. Og lige pludselig siger hun så, ej, hvordan kan det være, jeg fortæller dig det her? Hvis folk vidste det her, så kunne jeg blive smidt i fængsel. Og så sagde jeg til hende, faktisk, så tror jeg, at Gud, han talte til mig og sagde til mig, at jeg skulle dele de her ting med dig. Så siger hun så, siger du, Gud taler til dig? Så siger jeg så, ja, hvordan tror du ellers, at du lukker hele dit liv op for mig, efter vi lige har mødt hinanden, vi har lige sagt dag, og så lige pludselig fortæller du bare alle de ting. Aftenen går, og vi snakker, og en fantastisk samtale omkring liv og død, og livet efter døden, ikke mindst. Og hun siger på et tidspunkt, skal vi stoppe nu? Jeg ved, du er præst til hverdag, du snakker sikkert om sådan ting til dagligt, og hvis du kunne tænke dig at holde fri og snakke om noget andet, så kan vi også gøre det. Jeg siger bare, nej, det her det er så fedt. Hvad skulle vi ellers snakke om? Golf, OB, noget andet, ligegyldigt. Hvad skulle vi ellers snakke om? Men at snakke om ting, som går ud over evigheden. Det er jo det, der giver mening. Det er det, som betyder noget. Og hun fortalte, at fordi jeg snakker omkring, hvordan vi oplever i kirken, og uden for kirken ikke mindst, at folk bliver helbredt igen og igen. Også i formiddag så vi flere mennesker bare blive mirakuløst helbredt ud over hende kvinden, som havde været bundet af depression og blev sat fuldstændig i frihed. Hun var bare et år om at komme dertil og så fortælle det. Men ud over hende, så vi andre blive helbredt. Jeg fortalte hende om det, hun sagde, findes der virkelig sådan en Gud, som helbreder mennesker? Så sagde jeg, ja, fejler du noget, er du syg? Så sagde hun, ja, faktisk så har jeg løbet maraton og har været så glad for at løbe, men jeg kan ikke løbe mere, fordi mit knæ er helt bustet, og det gør, at jeg ikke kan løbe, og jeg var så glad for at løbe. Så jeg, ved du hvad, inden aftenen om, så vil jeg gerne have lov til at bede for dig, og så tror jeg, Gud vil helbrede dig. Og aftenen den skred frem, og på et tidspunkt så kiggede vi på uret, og vi skulle være i kirke om nogle få timer, så vi kørte hjem. Og jeg havde lidt skidt, men også at afbryde, hun stod og lavede noget andet. Så vi kørte i bilen, og så bad vi i bilen for den her kvinde. Og i tro, så fandt jeg hende, eller det var ikke i tro, jeg fandt hende på Facebook. Men jeg fandt hende på Facebook igennem de venner, hvis fest vi var til. Og så i tro, så skrev jeg til hende, vi har bedt for dig i bilen på vej hjem, og jeg tror, Gud har helbredt dig. Tag ud og løb en tur, og så test knæet. Så tog jeg hen i kirken og prædikede og fortalte også omkring den her hændelse, den her historie. Det, som jeg ikke fortalte kirken, det var det, som ventede mig, da jeg kom hjem om eftermiddagen. Der lå der en Facebook-besked fra den her kvinde, hvor hun skrev, tak for forbøn, jeg har været ude og løbe. Min knæ giver absolut ingen problemer mere. Og så skrev hun, ja, giv Gud en hånd. Giv Gud en hånd. Og så skrev hun til mig, for mig er den her samtale langt fra over. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne mødes igen og snakke sammen. Så skrev hun, ah, jeg har for travlt, det har jeg ikke lige tid til. Men Gud ønsker at bruge dig i din hverdag.
Er der andre, der er tørstige? Gud ønsker at bruge dig på en helt naturlig, afslappet måde. Gud ønsker, at når vi stiller os til rådighed for ham, at bruge os på vores arbejdsplads, på vores studier der, hvor vi kommer frem, til at være hans talerør. Du skal bare gøre det naturligt. Bare sige, må jeg bede for dig? Og så må du lade det andet være op til Gud, der du er i øvrigt selv alligevel fuldstændig håbløs og inkompetent og ude af i stand til at gøre noget. Men du lægger det bare op til Gud og siger, Gud, her er den her person, som har det her behov. Tak, at du kan møde vedkommende. Og så vil du se, hvordan Gud møder op i håbløse situationer og gør det mirakuløse. Gud sagde videre til Jeremias, alt hvad jeg befaler dig, skal du tale. Du skal ikke frygte dem, for jeg er med dig, siger Herren. Du behøver ikke at være bange. Det der det mest frygtelige, der kan ske, det er bare, at du bliver til grin. Men for de fleste af os, der er det allerede mission accomplished. I hvert fald, hvis du spørger mine teenagepiger derhjemme. Jeg synes ellers, det var meget sjovt. Jeg er med dig og frelser dig. Så rakte Herren sin hånd ud. Og så tænker man, hvad sker der så? Så får Jeremias en over nakken. Kan du så tage dig sammen? Og nu bliver du nødt til at gøre det, som jeg har sagt til dig. Nej, det er ikke det, der sker. Men Gud berører Jeremias. Han berørte hans mund og sagde til ham, nu lægger jeg mine ord i din mund. Som jeg sagde, inden den her aften er om, der har Gud et ord til dig. Et ord til dig. Gud ønsker at berøre dig. Gud ønsker at tale til dig. Og i vers 10 siger han, se nu, jeg giver dig myndighed. Du kommer ikke til bare at gå i det naturlige, men når Gud han sender dig på vej, så sender han dig i sin autoritet, i sin myndighed. Du vil opleve en frimodighed bobler frem i dig, som alle, der kender dig, vil sige, hey, hvor kom det lige fra? Men du går i den myndighed, som Gud han sender dig med. Der kom en satanist hen til mig en gang. Vi havde sådan en kristen café, og vi var på gaden. Nu taler alle om gademission. Vi var også på gaden, da jeg var helt ung. Men lige på det tidspunkt her var vi inde i en café, så kom den satanist ind og begyndte sådan at sige, jamen Gud har ingen kraft eller magt eller styrke eller noget som helst. Det er Satan, der er den stærke og sådan ting. Og så boblede sådan en frimodighed op i mig og sagde, det skal være løgn det her. Så siger jeg så til ham, er du syg på nogen måder? Så siger han, ja, det var han. Så sagde jeg, okay, så har vi jo en test derpå at se, om den onde er stærkest eller Gud er stærkest. Hvis jeg kan få lov til at bede for dig, så kan vi jo se, om det er Gud, som er den stærkeste, eller om det er ham, som du siger, der er den stærkeste. Jeg lagde min hånd på ham, fik en anden fyr til at komme over og hjælpe. Da vi havde bedt en bøn, så løb han ud af døren. Jeg har aldrig set ham siden. Jeg ved heller ikke, hvad der skete, eller det ved jeg nok godt. Ellers så tror jeg ikke, han havde løbet, så han nok stadigvæk stået der sådan lidt hårsk og snorski og sagt, at Gud ikke har nogen kraft eller magt eller styrke. Men Gud, han giver dig autoritet og myndighed, som går ud over det naturlige, som går ud over dine egne evner, som gør, at lige pludselig så er du ikke længere håbløs i dig selv. Det, som er umuligt for mennesker, er muligt for Gud, sagde Jesus. Det er den myndighed, som Jesus han ønsker at give dig, når du vandrer i det overnaturlige. I vers 11 så slutter Gud af med at spørge Jeremias, hvad ser du? Og Gud giver Jeremias to syner, som bekræfter det kald, som han giver Jeremias. Da jeg var lidt yngre, end jeg var i dag, der stod jeg til forbøn herover. Der var en, der stod og talte, jeg tror det er 4-25 år siden. Og den aften, der fik jeg et syn, at jeg en dag skulle stå og tale i den her hal.
Og på det tidspunkt, så tænkte jeg, at det var lidt spøjst, fordi salen den vendte den anden vej. Dengang der, for dem af jer, er lidt historielektion. For nogle år tilbage, der vendte salen den vej. Der stod man der og talte den vej. Jeg fik et syn, at Gud han sagde, Thomas, du skal prædike mit ord. På det tidspunkt, for dem som kendte mig, så sagde jeg sjældent to sætninger. Og jeg sagde dem endnu mere sjældent, efterfulgt af hinanden. Jeg kunne ikke sige tre ord uden at stamme. Og jeg var så usikker på mig selv. Jeg kunne slet ikke holde ud og bare skulle gå ind og hente noget brød ved bæren. Så jeg lærte mig selv at rappe, og så fik jeg bare indøvet det her rim. Og så kunne jeg så køre den ramse af det, jeg skulle købe ved bæren, eller hvor det var, jeg gik hen. Jeg var så usikker på mig selv og sagde, Gud, jeg tror, at du har givet det her syn til en forkert person. Det må nok være ham, der står ved siden af mig, eller nede i den anden ende. Og faktisk har jeg aldrig delt det her syn med nogen, udover jer, så I må love at holde det herinde, så jeg ikke siger det til andre. Jeg havde jo læst historien om Josef, hvad der skete, da han begyndte at dele sine drømme. Så gælder det om at holde kortene tæt til kroppen. Men jeg var godt klar over, Gud, det der, det er helt umuligt. Det er, du har trukket forkert. Du må spørge en anden, send en anden. Men Gud, han vidste, hvad der lå i mig. Og første gang, jeg stillede mig frem og talte til en gudstjeneste, der prædikede jeg alt, hvad jeg vidste om Bibelen, et kvarter, og så vidste jeg ikke mere, så satte jeg mig ned. Og så var præsten heldigvis sød nok til at runde af og lige putte lidt kød på. Men det, som jeg satte mig ned med, det var, jeg havde talt i et kvarter uden at stamme. Gud kendte dig, før du kom ind i din mors mave. Og Gud udvalgte dig. Gud vidste, hvad han havde lagt i dig. Længe fra før du overhovedet satte dine ben på den her planet, der vidste Gud, hvad han havde lagt i dig. Der udvalgte han dig, der helligede han dig, der satte han dig til side og sagde, hey, jeg har et særligt formål for dig. Uanset hvad du føler, uanset hvad du tænker omkring din udvælgelse, omkring det kald, så kender Gud dig, og han ved, hvad han har lagt i dig. Og han ved, hvad du kan gøre, og hvad du ikke kan gøre. Når jeg fortæller den her historie, og så siger jeg, hey, og så står jeg her i dag foran jer og taler Guds ord. Al ære til Herren. Når jeg står og fortæller jer det, så er det ikke for at løfte mig op og sige, hey, hvor er det fantastisk. Jeg ved godt, var det ikke for Gud, så ville jeg stadig gøre, som jeg gjorde over for finsk tv, da vi var op med Youth Alive Band der for mange år siden, og blev interviewet live. De stak mikrofonen i munden på mig, og jeg stod, jeg ved godt, hvis det ikke var for Gud, så ville jeg stadigvæk stamme og være usikker på mig selv. Men jeg har lært at være afhængig af ham og sige, Gud, jeg stiller mig til rådighed for dig. Det, som du ønsker, jeg skal gøre, det, som du ønsker, jeg skal tale, det vil jeg gøre. Gud er ikke interesseret i dine evner. Det, som han er interesseret i, det er din overgivelse. Det er, at du stiller dig til rådighed for ham og siger, Gud, brug mig, som du vil. Gud har en plan for hver eneste person i det her rum. Og hvis vi alle sammen trådte frem og sagde, Gud, jeg ønsker at gøre det, som du vil have mig til at gøre, så er den her nation fuldstændig vendt op og ned om et år. Gud søger efter mennesker, som siger, her er jeg Gud, brug mig. En anden profet i det gamle testamente, som hed Moses, oplevede også, at Gud kom til ham og kaldte på ham og talte til ham. Og Gud han kommer til Moses og sagde, jeg har set mit folks lidelser.
Jeg har set, hvordan egypterne undertrykker dem, hvordan at de får pisk hver dag, hvordan at de lider. Nu har deres klageskrig nået min himmel. Og du kan forestille dig, at Moses siger, yes, så Gud, nu gør du noget ved det. Fantastisk. Jeg har nemlig også set det, jeg har også hørt det. Men Guds udfordring til Moses, det var, gå nu, jeg sender dig. Gud, han har set Danmark. Han har set Europa. Vi har monumenter overalt om, hvad han har gjort tidligere. Kirker, som står mange steder kun et stenkast fra hinanden. Men fleste steder er blevet omdannet til museer. Præster er blevet degraderet til kustoder og nogen, som bare skal holde den her bygning i stand. Men der kommer en ny tid, hvor Gud han igen kommer til at berøre den her nation, det her kontinent, som i så mange år har været helt blank, når det kommer til evangeliet. Vi ser det i København, i kirken, nye mennesker kom til tro. I min mandegruppe har jeg fire, som er helt blanke for evangeliet, har lige taget imod Jesus. Den ene, en muslim, kom ind, og vi døbte ham påske. Det er en af de andre. Vi døbte ham her påske søndag. Han sagde, Thomas, når du døber mig, så vil jeg gerne have, at du kalder mig Josef, når du hiver mig op af vandet. Mit muslimske navn, mit arabiske navn er Yusifu. Når du hiver mig op af vandet, så hedder jeg Josef. Og han fortalte 4 uger senere, hvordan han op til hans dåb, havde han røget hash og cigaretter hver eneste dag. Jeg tænkte godt nok nogle gange, når han kom til gruppe, han var sådan lidt spøjs. Der fandt jeg ud af, hvorfor. Men jeg sagde, siden jeg blev døbt, der har jeg slet ikke haft trang til det mere. Der er en verden derude, som bare venter på, at du, at jeg, bliver nogen, som går bud for Gud, og siger, Gud, her er vi, brug os til at være dine talerør i vores hverdag. Hvis Danmark vidste, at der var en Gud, som elskede dem så meget, at han gav det bedste, som himlen har, for at nå dem, for at række ud til dem. Hvis Gud vidste, eller hvis Danmark vidste, at før hver eneste person i den her nation kom til verden, der kendte Gud dem allerede, før de nogensinde blev holdt i deres mors favn, før de nogensinde fik smæk i numsen af deres far, eller fik alle de forfærdelige ting, som der måske er sket med dem. Før alt det gode er sket, før alt det dårlige er sket, der kendte Gud dem. Der havde Gud omsorg for dem. Hvis Danmark vidste det, så tror jeg, at vores kirker vil være stopfyldte. Fordi der er en opvågning i Danmark. Vi ser det i København. Jeg ved ikke, om I ser det der, hvor I er. Men Gud ønsker at åbne dine øjne i aften, så du ser med profetiske øjne, ser der, hvor der er en åben dør, så gå ind og snak med mennesker. Fordi Danmark er desperate efter Gud. Vi lever i en håbløs nation, og vi som kirke er fuldstændig inkompetente, når det kommer til at gøre noget ved det. Medmindre vi stiller os til rådighed for Gud og siger, Gud, her er vi. Her er jeg. Brug mig. For 3 uger siden prædikede jeg i København, og når vi snakker omkring det her, bare tal det, som Gud han siger. Jeg fik den her tilskyndelse at sige, der er nogen, som skal på missionsmarken. Der er nogen, som får et kald til at skal tage ud i missionsmarken. Det er ikke noget, som jeg tror stort set aldrig, jeg har sagt det, tror jeg, efter en prædiken. Men følg mig tilskyttet til det. Tænk ikke mere over det. Så i søndags, så efter gudstjeneste, så kom der et par op til mig og sagde, Thomas, vil du bede for os? Vi rejser ud til Bangkok på torsdag, altså for 3 dage siden. Da du talte for 3 uger siden, der følte vi Gud, han kaldte os til at skulle tage på missionsmarken. Jeg synes, det er ret sådan kontant afhandling. Går ret hurtigt. Men det tror jeg, at det er noget Gud, han gør i den her tid. Gud, han ønsker at gøre noget ved den her håbløse situation, som Danmark befinder sig i, som verden befinder sig i. Ved du hvad, hans svar det er, gå nu, jeg sender dig. Gå nu, jeg sender jer. Det er det Gud, han ønsker at gøre.
det ord, som er kommet til dig, som er kommet til jer. Det lyder sådan her. Der er intet, som du ikke kan gøre, når du er sammen med mig. I mig er alt muligt. Så jeg inviterer dig til at komme højere op. Kom dybere ind til mig. Døren er åben. Jeg ønsker at tage dig med på en vandring sammen med mig. Ind i et liv, som vil overgå din egen fantasi. Og det, som du har tur drømme om. Og når jeg siger dette, taler jeg ikke kun om dit liv i kirken, men hele dit liv med alt, hvad det indebærer. For jeg vil komme og tage dig til et sted, hvor jeg bliver mere virkelig for dig end nogensinde før. Tiden, hvor du bare hører om mig, er over. Tiden, hvor du bare synger om mig, er over. Tiden, hvor du bare læser om mig, er over. Fordi jeg leder dig ind i en ny tid, hvor det, du har hørt og læst, også vil blive en større virkelighed i dit liv. For jeg er din far. Jeg er din læge. Jeg er den fred. Jeg er din styrke. Jeg er din frihed. Jeg er din glæde. Jeg er livet. Jeg smiler hver gang, jeg ser dig. Jeg er 100% tilfreds med dig. Du er perfekt. Sandheden er, at jeg aldrig har haft en dårlig tanke om dig. Selv hvor du var længst væk fra mig, var mine tanker for dig kun gode. Sådan vil det altid være. Det vil aldrig ændre sig. Så fokuser ikke på dine fejl og mangler, men fokuser på mig. Og lad min godhed forvandle dig. Lad min frihed indhente dig. Rejs dig op og bliv den kriger, som jeg har skabt dig til at være. For sandheden er, i dig kan byer og nationer blive forvandlet. Der er intet, som du ikke kan gøre sammen med mig. Du er en del af en generation, som vil komme til at opleve min kraft i nye mængder. Så jeg vil invitere dig ind til at komme højere op og dybere ind til mig. For jeg har så meget mere til dig. Døren er åben. Hilsen din far. Hvis det var et ord til dig, så vil jeg gerne have, at du rejser dig op og sige, Thomas, det ord, det var til mig. Så bare rejst op nu og sige, jeg tager imod det her ord. Jeg vil sige ja til det kald, som Gud han har givet. Og det var nu, du godt må rejse dig, hvis det ord var til dig. Bare rejst dig og sige, jeg tager imod. Tag imod det ord. Ja. Tak, Jesus. Er der flere, så rejst op. Så vil jeg starte med at bede for jer nemlig. Gud, han kender dig. Han ved, hvad du kan. Du er dyrebar. Han elsker dig. Ja, tak, Jesus. Halleluja. Ja, far, vi takker dig for dit ord, som er kommet til os den her aften. Tak, herre, for hver eneste person, som også har responderet på det her ord. Og far, lige nu så ønsker jeg at tale liv til det ord i deres hjerter. Far, det kan være forskellige ting, som du berører, men herre, jeg ønsker bare at puste til det, som du vil puste det til det, som din ånd vil gøre i menneskers hjerter lige nu. Der, hvor der skal genoprettes, der genopretter du. Der, hvor der skal lede dem til, der lærer du. Helligånd, gør dit værk nu i Jesu Kristi navn. Bare bliv stående og søg Herren, kan vi få lovsangen op. Bare bliv stående og tag imod for Gud. Og jeg kunne godt tænke mig, at hvis du er her i dag, og du ikke kender Jesus, hvis du ikke kender Gud, du er kommet på afstand af ham, hvis du er kommet langt væk fra Gud, du kender dit hjertes tilstand. Måske har du aldrig kendt Gud før. Du har aldrig kendt Jesus tidligere. Så kunne jeg også godt tænke mig at udfordre dig til at sige ja til ham. Lad være med at være på en hel camp, zero eller sommercamp, og ikke have det her på plads. Fordi Gud han ønsker, at når du indvier dit liv til ham og siger ja til ham. Når du siger ja til Jesus, uanset om du har været i kirke hele dit liv, du ved, om du kender Gud, om du har den her relation med ham, som jeg snakkede om, hvor han er frisk i din hverdag. Jesus
først og fremmest ønsker at komme ind i dit liv. Hvis du ønsker at være håbets budbringer. Hebræerbrevet 11:1 siger, at hvad er tro? Tro er grundlaget for vores håb. Troen kommer først, så kommer håbet. Hvis du skal være håbets budbringer, så må du først lære håbets fuldender at kende. Du må lære Gud at kende. Du må sige, Gud, jeg ønsker at komme ind i den hverdag og lære dig at kende. Hvis du ikke kender Jesus, men du siger, Thomas, jeg vil gerne lære Jesus at kende. Så mens alle øjne er lukket og alle hoveder er bøjet, så bare løft din hånd og sige, Thomas, jeg vil lære Jesus at kende. Det kan være, at du aldrig har kendt ham før. Måske er du kommet på afstand af ham. Du ved, kender selv dit hjertes tilstand. Bliv seriøs med Jesus. Bare løft din hånd og sige, Thomas, det er mig. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak skal du have. Ja. Jeg kan ikke se, om der er hænder hernede bagved. Jeg siger tak til Gud for de hænder, som der også er. Der var en del op foran. Tak, Jesus, for hver eneste hånd. Er der flere, så løft din hånd. Tak, Jesus. Halleluja. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Halleluja. Tak, Herre. Himmelske Far, vi takker dig for hver eneste person, som har løftet hånden. Tak, at det at løfte hånden ikke i sig selv gør dem til dine børn. Det er kun dig, der gør det. Men tak, Gud, at du kommer ind nu tæt på dem, Helligånd, og du berører dem, berører deres liv. Tak, Jesus, at du var villig til at komme ned til jorden og dø en forbryders død på korset for at gøre det muligt for os at lære Gud at kende igen. Og tak, Jesus, for alle de mennesker, som i dag blev seriøse med dig, som i dag sagde ja til dig. Tak, Jesus, at du bliver mere virkelig for dem, end du nogensinde har været før. I Jesu navn. Amen. Vi skal til at have lidt lovsang. Mens vi har det, så er der en masse forbeder, som kommer til at være herover. Hvis der er ting i dit liv, som du går og tumler med, så skal du ikke gå med det alene. Vi ønsker at stå sammen med dig. Vi ønsker at lægge dit liv, lægge vores liv i Guds hænder, dine situationer, dine omstændigheder, dine problemer, de ting, som du kæmper med, skal du ikke stå alene med. Vi ønsker at stå sammen med dig i det. Uanset hvad du ønsker forbind for, så vil forbederne være herover om et øjeblik, og lovsangen vil køre, og så kan du bare komme frem, og så gå herover og modtage forbind. Og hvis du gav respons også på det her ord, som lød, så tag det med dig også. Tag det med dig hjem. Kom op til mig. Giv mig din e-mailadresse, og skal jeg nok sende det videre til dig. Herrens ord, kom til mig. Det er det, som forandrer vores liv. Herrens ord er ikke kun forkyndelse og Bibelen, men Gud, han ønsker at tale os til individer, til mennesker. Han ønsker at give syner, give visioner, give drømme, som bekræfter den kaldelse, som man har over dit liv. Han kender dig, han elsker dig. Lad os lovsynge sammen.